Taler du af erfaring? Der har en app, der hedder stjålne kanoer. Taler du af erfaring? Jeg har altid holdt mig, jeg er et meget fromt menneske. Men jeg har altid sat pris på, at andre trådte ved siden af. Hvis Torben han er from, så har vi andre godt nok en del tilbage i Sparebanken. Hvad? Ikke noget. Nå, men skal vi bare spille, eller skal vi lige vente på, at vi får en øl? Ja. Så bliver det kulturelle arrangement jo også lidt længere. Nå. Så kommer I op. Eller må jeg få et babadin? Øjeblik, Torben! Der har vi ikke noget til. Jeg er et meget åbent menneske, men min seksualitet er afblomstret. Det gælder også det tredje køn. Så kommer der gaver fra Gud. Jeg troede, når man nåede den alder, så var det ret det der med alder og køn, troede jeg ikke var så vigtigt.